på en nem måde kan besvare det spørgeskema, som vi har sendt til dig. Du skal bruge en smartphone, og du skal også have en Google-konto. Har du ikke nogen af delene, så kan du få hjælp ved at henvende dig til bestyrelsen. Du starter med at trykke på det link, som er i den mail, du har fået tilsendt. Så kommer spørgeskemaet frem. Det, som du ser på den her video, det er en testversion, så teksten svarer ikke fuldstændig til det, som er blevet fremsendt i det rigtige spørgeskema. Du kører nu ned ad skærmen til det første punkt i spørgeskemaet, der er navnet på husejeren. Det skriver du ind. Du fortsætter så med at indtaste, hvad det er for en gade huset ligger i. Vi siger her, det er Heisesgade. Du går så videre og indskriver husets nummer. Vi siger, det er nummer 45. Nu trykker du på punktet næste. Og du kommer så over i det næste billede, hvor der skal svares på nogle spørgsmål og samles nogle fotos. Du læser teksten, og så scroller du nedad, og så fortæller du, hvad for en side din hoveddør sidder i ud mod gaden. Vi siger, det er venstre side her. Du fortsætter til kælderdøren. Vi siger, at det er et hjørnehus, hvor der ikke er nogen udvendig kælderdør. Det passer så dårligt med det andet, men fred være med det. Du fortæller så, om der er ting om i din baghave, en trappe, en udgang fra stue, terrassedæk. Der kan godt svares flere ting her, hvis det er sådan, at der er flere ting. Og så kommer vi til det første af de fotos, der skal tages. Det her er så fra forhaven. Det er forhaven set fra højre hjørne. Du trykker nu på punktet tilføj fil. Så kommer det her billede op, og der står gennemse. Du trykker på gennemse. Så kommer der en kamerafunktion op, og du trykker på kamera. Og du tager nu det bedst mulige billede, der viser forhaven set fra det ydre højre hjørne. Og du trykker OK. Nu fortsætter du til det venstre hjørne. Du gør det samme. Siger tilføj fil. Trykker på gennemse. Trykker på kamera. Og tager et fladt billede, der viser så meget som muligt af din forhave set fra det venstre hjørne. Så trykker du OK. Billedet bliver nu placeret på det rigtige sted i spørgeskemaet, og så kan du fortsætte oppe fra første sal og tage et billede ned over forhaven. Du kan gå om i baghaven og tage de 2 billeder, der er brug for deromme. Og så afslutter du spørgeskemaet med et billede ned fra kælderen, hvor du kan se, hvor vandet kommer ind. Hvis der så er særlige forhold i din forhave eller i din baghave, så kan du enten tage et foto af det, eller du kan skrive noget tekst om, hvad det er, som du mener, der er særlige forhold. Og så er du færdig med skemaet og kan aflevere det og sige send.